Alberte 6 år chilismagning. Hvordan smager det, Alberte? Hvordan føles det? Man bliver mere det der. For eksempel smager mega meget. Det er mega stærkt. Er det gået over? Jeg har lidt mere det der. Det brænder. Brænder det? Der kommer også en bøvs. Skal vi høre en chili-bøvs? Hvor brænder det henne? Jeg kan se, hvad det er.